Jeg har senest undersøgt, om det går op eller ned for cyklingen i Danmark, og hvor det går op og ned henne. Det mest interessante er først og fremmest, at det generelt går ned for cyklingen i Danmark. Der er nogle steder, hvor det går op. Det er især de største byområder og nogle af deres forstæder. Så har vi store områder omkring de største byer, hvor der er en kraftig nedgang i cykling, og det er en af de store udfordringer, som vi står overfor. Min forskning understøtter den viden, vi har på området, ved at give et helt nyt billede af, hvordan tendenserne fordeler sig i Danmark inden for cykling. Tidligere har vi jo haft undersøgelser i Københavns Kommune og i Aarhus Kommune, og vi har haft Vejdirektoratets cykelindeks for cyklingen på landsplan, men vi har ikke haft et billede af, hvor det gik op eller ned henne. Man kan bruge den her viden til at være opmærksom på, hvor der er store udfordringer i forhold til at opretholde en høj cykelandel, og hvor man er nødt til at gøre en særlig indsats.